Ja, jeg vil gerne snakke om, jeg gav tilbage, tekstuddraget. Øhm, jeg valgte så den, hvor man skulle redegøre for skriftsprog og parataks og hypotaks, når man trappediagrammer. Jeg starter med at blive hurtigt og gå igennem Ciceros pentagram. Så afsenderen, det er forfatteren, Sara Engel. Modtageren, det er dem, der læser teksten, måske nogle unge, næsten lidt, handler lidt om unge. Det går også lidt over i emnet, det er sådan ungdom og gymnasie, og lidt nogle forskellige holdninger til gymnasieuddannelse. Situationen, det er, at hovedpersonen sidder og spiser aftensmad med hendes far og farmor, og hun kommer sådan lidt op og skændes med sin farmor om gymnasieuddannelse. Ja, så genre, det er sådan lidt ungdomsnovelle. Det. Ja, skriftsproget, det er jo selvfølgelig skrevet ned, så det er skriftsprog. Men alligevel, den passer ikke helt ind på de kriterier, der nu er til skriftsprog, på grund af, at den var jo skrevet til at virke som talesprog, fordi at det er karaktererne, der snakker med hinanden. Ja, så det virker mere sådan realistisk, og de er mere sådan troværdige samtaler, fordi de blandt andet snakker sådan lidt mere uformelt, og der er mange korte ord og korte sætninger. Og så, ja, det var sådan lidt det, jeg vil sige om skriftsproget, cirka. Parataks og hypotaks. Hvis en tekst er parataktisk, så vil det sige, at den er overvejende sideordnet. Hvilket betyder, at der er mange sideordnede konjunktioner, og de sideordnede konjunktioner, det er eller, for, men, og, eller det er nogle af dem. Og så hypotaks vil sige, at teksten er overvejende underordnet. Og underordnede konjunktioner, det er blandt andet da, hvis, så fremt, med mindre, i det, mens, siden. Hypotaktisk sprog, det er meget sådan almindeligt i akademiske sådan sammenhæng, og parataktisk, det er mere, det er mest almindeligt i sådan daglig tale, talesprog, og så er det især udbredt i børnesprog, det er sådan lidt, ja. Ja, trappediagrammer, der er nogle, ja, jeg har lavet et trappediagram af en sætning, som jeg bare læser op nu, og så, god idé, sagde far, det er hovedsætning, og så er der en sideordnende konjunktion der gjorde sine øjne store, det er også en hovedsætning, og så men, det er også en sideordnet konjunktion, og så, ja, men farmor sukkede bare og sagde, så der er flere sideordnede konjunktioner. Så der er en underordnet konjunktion, altså at vi jo allerede havde en dag i byen, flere end der. Og det er så, at den går ned et trin på trappen. Og så til sidst er teksten hensigtsmæssig eller uhensigtsmæssigt. Jeg vil sige, at at sproget i teksten er sådan rimelig uhensigtsmæssig. I hvert fald, så ja, især farmoren kan være meget uhensigtsmæssig, hvor hun snakker på. Der er også ja, det tror jeg var cirka det, jeg ville sige, egentlig. Så, ja.